Goddag og velkommen i studiet. I dag skal vi snakke lidt om denne bog. Det er et stykke millennium-litteratur af Paul Auster fra 2004, udgivet på dansk i 2005. Overordnet set, så har vi her at gøre med historien om Nathan Glass, som vælger at flytte til Brooklyn for at leve sine sidste dage her i ro og fred. Nathan Glass, han har en datter, som har noget gnæsende forhold til, og så har han en ekskone, hvor forholdet til hende er endnu mere knæs i, og på mange måder så er han til at blive ensom. Men altså her i Brooklyn, der grundet hans natur og menneskelige kendskaber, og måske også på grund af Brooklyns mentalitet, så møder han altså forskellige eksistenser her, som på en eller anden måde bliver en del af hans liv. For at give et overblik over den her fortælling, så vil jeg kigge lidt på strukturen, og vi altså gør her med en overordnet lineær kronologisk struktur, hvor man altså hører om Nathans historie. Men samtidig så fungerer fortællingen altså som en rammefortælling, fordi gennem Nathan får vi en masse andre historier om de mennesker han møder. Så fortæller han lidt om sin datter, så møder han sin nevø og fortæller om ham, og så møder han en, der fortæller om sig selv, og så husker han noget fra gamle dage osv. På den måde er der flere historier i historien. Og den måde som Paul Auster, eller man kan sige den måde som Nathan, som er den her eksplicite førstepersons fortæller, han fortæller den her historie på, den er ret bemærkelsesværdig. Det meste af historien er skrevet i datid, som om at Nathan ligesom sidder og skriver om sin egen livshistorie. Men han har altså både evnen, Paul Auster her, til at dykke helt ind i sin hovedperson Nathan Glass, for bagefter at hæve sig helt op og se tingene ovenfra. Det er nogle gange som om at Nathan har haft en notesbog i lommen, imens tingene er sket, og andre gange så er det som om han lang tid efter grundige overvejelser har siddet og først på det tidspunkt har forstået, hvorfor han egentlig gjorde som han gjorde, og altså der har nedfældet sine fortællinger. Lad mig give to forskellige eksempler. Det første eksempel, der sidder Nathan og hans nevø Tom. De sidder på Chowder Inn og diskuterer altså, om de skal købe den her grund for at opføre det omtalte Hotel Existence. Og derefter så begiver Nathan sig ud i en slags monolog, som man indleder med et retorisk spørgsmål. Det kommer her. Hvorfor har jeg ansporet til dette nonsens? Jeg går med på spøjen over for Tom, for at bevise, at jeg er på hans side. Og fordi Tom påskynder denne gestus, går han med på spøjen over for mig. Det er en gensidig øvelse i klarsynet selvbedrag. Der kommer aldrig noget ud af det, og derfor kan vi drømme videre sammen, uden at skulle bekymre os om konsekvenserne. Og her ser vi altså et eksempel på, at Nathan altså fuldstændig ved, hvorfor de gør, som de gør. Han kan simpelthen overskue den her situation fuldstændig. En anden tolkning af det her citat kunne være, at at den her fortællerform i virkeligheden beskriver noget om Nathan. At det er fortællingen om en gammel mand med kendskab, eller i hvert fald sin egen overbevisning om kendskab til livets små finurligheder. Fra det brede perspektiv, så zoomer vi nu helt ned i den personnære beskrivelse. Det er i tredje sidste kapitel, hvor Nathan sidder sammen med Joyce Machiavelli, det han rammes af en frygtelig smerte i brystet. Han skriver: 10 minutter efter at Joyce udstødte den latter, sluttede mit eget liv.
Hvis jeg husker rigtigt, tror jeg nok, jeg klarede at smile til hende. Du må ikke dø for mig, skat, sagde hun. Nathan, du må ikke dø for mig. Så gik døren i, og et øjeblik efter var jeg væk. Og den her sidste sætning, det skal lige siges, den refererer egentlig til ambulancen, der lukker dørene og kører væk. Men det lyder som en afsked. Men alligevel, og helt overraskende, så starter næste kapitel på følgende måde. Jeg døde ikke den nat. Det viste sig, at jeg ikke engang havde et hjerteanfald. Et betændt spiserør var årsagen til min smerte, men ingen vidste det dengang. Og resten af natten, og det meste af den følgende dag, var jeg overbevist om, at mit liv var slut. Og her bliver læseren altså ført fuldstændig bag lyset. Og på den måde så forstår man altså først her, hvorfor situationen blev beskrevet som den gjorde. Hvilket naturligvis var for at forklare, hvordan Nathan følte lige i øjeblikket. Så der blev altså fortalt i datid, men altså som om at han sidder bagefter og ved hvad der er sket, men han fortæller ud fra den sandhed der gjorde sig gældende lige i øjeblikket. Og på den måde så bliver det altså utrolig nærværende på det her tidspunkt. Det sidste jeg vil skynde mig at fortælle om, det er slutningen på bogen, som jeg synes formår at sammenfatte hele den her ellers lidt damebladsagtige fortælling om alle mulige forskellige, mere eller mindre relevante personer og deres historier. Kort opridset, så sker der det i slutningen her, at Nathan han ligger på hospitalet, og han får en idé om, at han vil skrive biografier om helt almindelige menneskers historier, efter de døde. Der er et lille citat her, hvor han beskriver, hvad det er, han tænker på. Jeg var ingen. Rodney Grant var ingen. Omar Hassim Ali var ingen. Xavier Rodriguez, den 78-årige forhenværende tømrer, som overtog sengen klokken 4, var ingen. Med tiden skulle vi alle dø, og når vores lig blev båret væk og begravet i jorden, skulle kun vores venner og familie vide, at vi var væk. Og det er altså delvist inspireret af de her mennesker, som han ligger i seng ved siden af, hvis liv han kort bliver introduceret til, men hvis skæbner, der forbliver uvisse efter de bliver overført til en anden afdeling. Og altså de her helt almindelige mennesker, der ligesom ham, måske ligger for døden. Den her idé, den bliver altså endnu mere relevant i det, at Nathan han træder ud fra hospitalet om morgenen den 11. september 2001. En dag, hvor mange helt almindelige menneskers død står for døren. Og det spidsfindige her er, at netop de her mennesker, som han vil skrive om, er de samme mennesker, som Paul Auster fortæller om i sin bog om Brooklyn dårskab. Det er altså på den her måde en slags dedikation til de almindelige mennesker og det almindelige livs små finurligheder. Så på den måde så, indbefatter historien sig selv. Og det er sgu meget smart. Så altså på mange måder en interessant fortælling. Og det var alt hvad jeg havde for nu. Tak, og have det godt.